Hej, og velkommen til Politijagt med Nora Valdemar. Hej! Min ven fra kanalen Nora Valdemar Højsgaard. Forresten, husk lige at følge og abonnere den og se lidt af hans videoer. Og det her er Politijagt, del 1. Og som I kan se, han kører ind i politiet, så de kommer efter ham. De fanger mig aldrig. Eller, jo, måske. Det kan godt være, at der er nogen af jer, der har set det her med Christoffer. Det er det samme spil. Hernede, han skal slippe ud af den her cirkel først. Når han er sluppet ud af den cirkel, så de her streger her, de skal først være helt dernede, før da de er opgivet. Og hver gang han kommer i en level, så begynder den på ny igen. Det vil sige, når det er, at de er gået væk, så skal den alle levelerne ned, og så alle streger. Og se, politiet er efter ham der. Der er to efter ham. Crash yet. Og nu kører den i mig. Tror du bliver for... Kør. Bagud. Back. Nå. Hvis man er den her gang, bliver jeg fanget. Så er det mig? Ja, det er dig nu. Skal jeg tage den? Tag den. Så kører vi. Jeg har lyst til en ny bil. Jeg ved præcis, hvor der er en. Mig og Nora har nemlig haft kig på en... En fed bil. Ja, virkelig fed bil. Men det, vi antyder ikke, at den der ikke er fed. Nej, selvfølgelig ikke. EA Sports to the game. Hvis der er nogen af de her biler, I synes, at vi skal prøve en gang til, kan I skrive ned i kommentaren. Hvis I har gode idéer til, hvad vi skal spille og hvad vi skal gøre, så kan I bare skrive det. Det kunne vi desværre ikke få, fordi... Nej! Nej! Daddy! Seriously? Daddy? Daddy! No! Ej, det er meget. Jeg vil smadre endnu et EA Sports. To the game! Ny bil! Ola Sport. Skal vi have den? Det tager som ja. Nej. Det tager som nej. Gulasdo. Den bil her også. Vi skal dreje til højre og her. Ned og tilbage. Gå lidt længere. Ja, det er godt. Ned her. Ja. Sådan. Den er meget fed med røde dækker nu. Jeg lyser lige på den. Skal vi tage den? Jeps! Den kan man godt tage. Eller ej. Jeg tror bare, vi beholder den her. Hernede kan man nemlig se, hvor langt vi kører. Og et mil, det er 1,5 km. Vi kører 7,6 mil ved den her. Jeg tænkte, at så kommer op på 100, når den her serie er slut. Mindst 100. Nyt skilt! Okay, så er det polititid. Lad os finde en politibil. Nu skal vi finde en politibil! Politi! Kom nu her, politi! Kom her, politi! Kom nu! Kom nu, hvor du hen? Kom, politi! Så er vi i gang! Police hunt! Du kan også bare zoome ind. Jeg har zoomet ind. Hvad er det, som filmer på? Bilen. Så er der politi. Så er politi hunt! Ja! Take that. Politibilen, han lægger ikke mærke til noget. Take that, bitch. Det gør han kun, hvis man kører ind i hans egen bil. Jeg har prøvet at køre ind i den, hvor det gjorde en skid. Fordi jeg synes, bilen var alt for sej. Ja. Det gjorde ikke noget. Men det gør han ikke den gang. Dø, han fandme. Dø. Yay. Rød. Yay. Jeg kom ud af cirklen. Så skal stregerne her først være nede. Ui. Og stregerne kommer ned, tror jeg. Så ikke der bliver nogen opdag. Lige farve. Så er der sort.
farve igen. Sort brik, hvorfor har du her? Så. Skal vi bytte? Ja, du skal ind og have en ny farve først. Nå ja, du skal have en ny farve. Det er vigtigt. Ja, den er fin nok. Hop op! Ingen politibiler i nærheden. Det kan man se, ellers havde der været en blå ting på kroen. Han er den grønne. Min tur! Nej. Det er lidt hurtigt. Jeg fik næsten ikke lov til at prøve den her gang. Se selv, men ses i afsnit 2. Afsnit 2! Af politiet.